Nå, Stefan fra Nymarkskolen. Jeg har lige tabt kredsfinalen. Du var rimelig hurtig ind i omklædningsrummet. Men alligevel, hvordan har du det? Jamen, jeg har det selvfølgelig skidt. Ærgerligt, at vi taber i kredsfinalen. Vi er ellers nået langt. Det er Nymarkskolen ikke formået. Og kan du ikke lige sætte på kampen? Jo, men altså, jeg synes, vi spiller mod en stærk mandskab. Jeg synes også selv, vi spillede godt fodbold, men det gjorde de også, så det var lidt 50-50. Ja, så de havde nok lidt mere end os. Skruer på deres chancer, og havde også nok spillet generelt lidt mere. Og ja, solig sejr, lidt mere hjem, fortjent. Der er ikke mere at sige.